Hvad så, gutter? Jeg er i gang med at bygge den vildeste content creation computer, og det vil jeg vise her i dag, hvordan jeg bygger den step for step. Men før jeg bygger den, så vil jeg lige forklare jer om alle de her dele, jeg har valgt her, hvorfor jeg har valgt dem, og nogle af dem er måske lidt mærkelige, som for eksempel det her motherboard, det har I nok ikke set før, så det kræver lidt forklaring, så lad mig forklare jer, hvorfor jeg har valgt alle de her dele, og så bygger vi computeren sammen. Så lad os starte med motherboardet. Så det her motherboard, det er et meget specielt motherboard. Der er faktisk ikke rigtig nogen butikker i Danmark, der har det på lager, det her motherboard. Og det er nok fordi, at det er markedet, altså det hedder Live Mixer, og det er markedet, det er marketingen for det. Det er rettet imod DJ's, men også content creators, men hovedsageligt rettet imod DJ's. Men i virkeligheden har det ikke så meget med DJ's at gøre, det her motherboard, fordi det har kun 2 lydudgange. Så det er ikke rigtig et DJ motherboard, det er mere et content creation motherboard. Men det virker også lige så vel til at spille spil og så videre. Og det virker faktisk meget bedre end mange andre motherboard. Nu skal jeg forklare jer hvorfor. For det første, så alle dens PCIe slots, det her det er et PCIe 5 motherboard. Det grafikkortet, det kører på PCIe 5 X16, og SSD'en, den kører også på, den primære SSD kører også på PCIe 5x16, og så har den 2 ekstra SSD'er, PCIe 4. Det er sådan med mange motherboards, hvis du sætter et PCIe 5, hvis du sætter en PCIe 5 SSD i, så kører dit grafikkort kun på den halve hastighed, altså PCIe 5 X8 i stedet for X16. Men med det her motherboard, det kan du faktisk fylde alle ting på, alle SSD'er, alle slots, det her slot, det andet slot her, det er jeg ikke engang sikker på, hvad det kører med. Du kan fylde det hele ud, og det hele vil køre med fuld hastighed. Så der er ikke noget med, at når du sætter en PCIe 5 SSD, som på mange motherboards, så kører grafikkortet kun på gang 8 i stedet for gang 16. Så derfor er det et rigtig godt motherboard, men det er ikke den primære grund til, at jeg har valgt det. Den primære grund til, at jeg har valgt det, det er faktisk, at det har rigtig mange USB-porte. Det har 6 USB 3-porte og 6 USB 2-porte og en Thunderbolt-port. Der er ikke rigtig mange motherboard, der har så mange USB. Der er faktisk ikke nogen. Jeg tror, jeg har set et enkelt et, der er op i nærheden af det her med hensyn til antal af USB-porte. Men det er et, der koster 3 gange så meget som det her. Og det her, det kostede omkring 1300 kroner. Så det er utrolig billigt i forhold til, hvad du får af USB-porte. Du kan simpelthen ikke finde andre. Der er et enkelt et, tror jeg. Men deroppe, det koster måske 6-7.000 eller sådan noget. Og det her, det koster kun 1300, og alligevel har det så mange USB-porte. Og du kan faktisk tilføje op til 22 USB-porte. Du kan tilføje 2 gange 2 mere USB 2-porte, og 2 gange 2 mere USB 3-porte, og en til USB-C-port. Så du kan i alt have op til 22 USB-porte. Så derfor er det meget specielt, og det er rigtig godt til content creator, der har rigtig mange ting, de skal sætte i USB og så videre. Så derfor har jeg valgt det her motherboard. Som processor, der har jeg valgt en Intel Core Ultra 7, og det er simpelthen fordi, jeg synes, at AMD, det virkelig sucks. Altså, der er alle mulige problemer med AMD. Alt hvad jeg har set af AMD gennem mit liv, der er altid alle mulige sære problemer og så videre. Man skal hele tiden sidde og bikse med det. Intel, det kører bare mere stabilt, og det her, det er ikke en gaming computer, på trods af, at den stadigvæk, det her motherboard og processoren, de er stadigvæk rigtig gode til gaming, specielt til 1080p, som det er, jeg kører.
der kommer alt til at køre med super mange FPS. Så jeg kommer også til at game en lille smule på det, men det er ikke det primære, så jeg kører ikke en 4K computer, hvor jeg vil have 200 FPS på 4K. For mig der 1080, det er helt fint, så det er en perfekt processor. For mig er det stabilitet, der tæller, så derfor har jeg valgt den her processor. Med hensyn til RAM, så har jeg valgt 64 GB RAM, 6000 MHz Corsair Vengeance. De her RAM, det er CL30 RAM, så det er super hurtig RAM. Faktisk, du kan få de samme Corsair Vengeance 96 GB, 6000 MHz for billigere penge end den her, hvis du var tilfreds med, at de er CL36 RAM. Men altså det er, hvis du har nok RAM i 64, så er det meget bedre at købe nogen, der er med en lavere CL, fordi så kører de meget hurtigere, og du kan få meget mere ud af den, end du ville kunne med 96 RAM, der kører CL36, hvis du ikke absolut har brug for mere RAM end det. Så derfor har jeg valgt de her, der er dyrere end 96, der kører CL36. Så de her, det er nogle meget hurtige RAM og også dyre derfor. Som primær harddisk, der har jeg valgt en af de hurtigste harddisk, du kan få på markedet. En Crucial T700, der kører med 12.000 megabyte per sekund, 2 terabyte. Det her det er en af de hurtigste harddisk, super gode reviews osv. Så den har jeg valgt som primær harddisk. Jeg har også købt en til harddisk, en PCI 4, til en af de ekstra slots her. Og det er en Crucial T500. Den var desværre ikke kommet endnu, så den sætter jeg på, når den kommer her i løbet af et par dage. Så det er min primære harddisk, en af de hurtigste på markedet. Som grafikkort, der var det vigtigt for mig, at grafikkortet har 16 GB RAM, fordi jeg laver nogle streams, hvor jeg har brug for rigtig meget grafikkort RAM. Så det var det vigtigste for mig. For prisen af, hvad det her kort koster, der kunne jeg faktisk næsten have fået et 5070 kort. Men det ville så have været med 12 GB. Så man kan få 5070 Ti med 16 GB, men det koster næsten dobbelt så meget som det her. Det her det er ikke en gaming computer, selvom det her det er rigtig godt til gaming, især 1080, så er det perfekt til gaming, men det primære for mig det er ikke gaming, så derfor er en almindelig 70 Ti, det er simpelthen ikke, jeg har brug for flere RAM end de 12 GB, og det her Asus TUF 50 Ti 16 GB, det er det hurtigste 5060 Ti kort du kan få. Der er ingen andre der kører på så mange megahertz som det her gør, og det kan overklokkes til en utrolig høj hastighed, hvor det kører næsten som et 5070 kort. Så derfor har jeg valgt det her kort, meget specielt 5060 Ti, og det var kortet. Og med hensyn til strømforsyning, så har jeg valgt en Corsair RM1000X 1000 watt strømforsyning. Så nogle af jer, I vil sige, jamen prøv at høre, du har kun et 5060 Ti. Det ville have været helt rigeligt at tage et 750 MHz, 750 watt strømforsyning. Men altså grafikkortet her, det kan overklokkes, og det kan køre med næsten 300 watt, 280 watt kan det trække det her kort. Og processoren, den kan også trække næsten det omkring. Og bundkortet omkring en 70, så vi er næsten op på 700 watt her. Og hvis du kører din strømforsyning på 90% af kapaciteten, så er den ikke så effektiv, og ikke kun det, så holder den heller ikke så længe. Så det bedste du kan gøre, det er at køre en strømforsyning på omkring 50-60%. På 50%, der er det er der, hvor strømforsyningerne er mest effektive. Så derfor har jeg valgt en 1000 watt, fordi jeg vil køre den på omkring 50%, 60%.
Det betyder også, at blæseren i den faktisk ikke vil være aktiveret det meste af tiden, så vil den køre uden blæser. Så det kommer til at være super godt. Og med de her Corsair, der skal man lige være opmærksom på, at X, dem der hedder X, der er også nogle andre, der hedder R. For eksempel, de har en, der hedder RM1000E. Den, der hedder E, den har kinesiske capacitors inde i, og kinesiske dele. Så den er ikke så god kvalitet som den her, den er også billigere end den her. Så derfor har jeg valgt den her X, fordi den har japanske kapacitorer i, og japanske dele. Derfor holder den meget længere og er meget bedre. Så derfor har jeg valgt den. Så det var de primære ting, der skulle forklares. Og så synes jeg, at vi skal gå i gang med at bygge computeren. Og forresten, jeg har købt 6 ekstra blæser. I kabinettet er der 4 blæser. Jeg havde faktisk planlagt at sætte 9 blæser i. Men det har jeg valgt ikke at gøre, efter jeg har læst lidt mere om airflow og sådan nogle ting. Og så viser det sig, at faktisk, når du sætter for mange blæser i, så begynder de at stå i vejen for hinanden, og så får du et dårligere airflow faktisk, end hvis du kørte med mindre blæser. For eksempel, hvis du har 3 oppe, så vil, og de alle sammen suger ud, så den forreste, den gør sådan, at frontblæserne, deres luft bliver bare suget ud direkte, den går ikke hen til processoren. Det vil jeg forklare lidt nærmere, når jeg bygger den. Så følg med, og så lad os gå i gang med at bygge den her computer. Her er kabinettet, som jeg har købt. Det er et Montech 903R Max. Det kommer med 3 ventilatorer, RGB-ventilatorer, og en mere i bagsiden, som ikke er RGB. Og det her er et meget økonomisk kabinet, og det er super god kvalitet, så det har jeg valgt at bruge til den her computer. Jeg har også købt det her værktøjssæt, kostet 200 i Hjem og Fix, så jeg er sikker på, at jeg har alt det værktøj, jeg skal bruge. Her på bagsiden, der kan vi se i kabinettet, der er der en fanhop. Til den er de 3 ventilatorer tilsluttet og deres RGB. Der er plads til yderligere 2 ventilatorer, og så er der 3 flere udgange til RGB på den. Sådan her ser de indbyggede ventilators kabler ud, og kablerne til USB-hætterne og alt det her. Så det hele er managed og ser flot ud. Her er accessory-boksen med alle tilbehør til kabinettet, hvor der er kabeltag, skruer og alt det der sædvanlige. Og hernede, der var der en harddisk-skuffe, den har jeg fjernet, og så er der reelt plads til en uendelig lang strømforsyning. Du kan have strømforsyning hele vejen ned, så der er ikke nogen strømforsyning i hele verden, som ikke passer ind i den her computer. Så det er meget godt. Og jeg må sige, at jeg bliver allerede faktisk overvældet af alle de her kabler, der er på bagsiden. Og jeg har ikke engang taget strømforsyningen ud endnu. Sådan ser det ud bare med alle de indbyggede kabler for fansene, USB-hætterne og alt det her. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal kabelmanage alt det her. Og så kommer strømforsyningen ovenpå. Nå, men så er motherboardet klar, og vi skal til at sætte processoren ind på det her super specielle motherboard, jeg har købt. Så det bliver meget spændende. Processoren, det er en af de mest risky ting at sætte i, fordi du skal bare lige tabe den, eller ramme lidt for hårdt ned, og så bliver pinsene ødelagt, og så er dit motherboard dødt. Motherboardet, det kommer ud over med sig selv, så kommer det med SATA-kabler, og der er også en temperaturprobe. Det er en, du stikker ind i motherboardet, og så kan du klistre den, hvor du vil, ind i kabinettet, og så kan du måle temperaturen der, og for eksempel basere din ventilatorkurve baseret på den temperatur, som den aflæser. Og så er der nogle quick start guides og så videre. Der var ikke nogen manuel i kassen, så det er lidt svagt af Asus, vil jeg sige. Nå, men vi skal til at i gang med at sætte processoren i. Jeg er faktisk vant til, jeg har prøvet at sætte processor i, men det har været helt tilbage dengang, hvor pinsene var på selve processoren. Der var de lidt hårdere, og der var det ikke så risky, altså der skulle mere til at bøje en pin.
og det var også nemmere at rette den. Men nu i dag, sådan som de er på motherboardet, og den måde de er bygget op på, der er det meget sværere, og det er meget lettere for noget at gå galt her. Så sætter vi motherboardet på den statiske pose, og så går vi så småt i gang med at forberede tingene. Den her video, det er faktisk en, jeg har lavet på min primære kanal på engelsk, Crazy Bulgarian. Det her I ser nu, det er noget, jeg har dobbet faktisk. Og jeg troede, jeg kunne klare opgaven, men altså, det er alt for besværligt det her. Så især lige her, hvordan jeg smider processoren i. Hvis I vil se, hvordan jeg sætter termopasta og så videre i, og resten af tingene, så find hele videoen på min primære kanal, Crazy Bulgarian, link i description. Desværre, som I kan se, så virker computeren ikke. Den er ikke tændt, og det er simpelthen fordi, som I kan se her måske, så er der ikke nogen RAM i. Fordi det viser faktisk, at den ene af RAM-stikkene, den var defekt. Så desværre skulle jeg give den tilbage til ProShop for at få en RMA. Så jeg venter på, at de kigger dem igennem, og så har jeg requestet en refundering. Så hvis den går igennem, så vælger jeg nok nogle andre RAM. Jeg tror, jeg tager nogle G-Skill eller nogle Kingston RAM. Fordi jeg har sidenhen læst en masse om de der Corsair RAM, og de er vist ikke så gode, som jeg gik og troede. Der er mange, der har problemer med dem og så videre. Så ja, desværre, computeren virker ikke endnu, men den ser sgu meget fin ud. Heldigvis har jeg stadigvæk min gamle computer. Den er her, den virker fint. Sådan ser mit setup ud forresten. Jeg har 3 skærme her, så det er meget hyggeligt. Jamen, det var bare lige en kort opdatering på, hvad der skete. Så I får nok en ny video snart på et eller andet tidspunkt. Det kan være, at jeg laver nogle benchmarks eller et eller andet, når jeg får computeren op at køre. Ja, men tak fordi I kiggede med, og vi ses snart.